til en ny dag med Diablo. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. En af de måder, som mange unge på Sydfyn her under coronakrisen slår tiden ihjel på, er med gaming. Der er jo mange forskellige niveauer. Nogle spiller lidt for sjov, mens andre tager det mere alvorligt. Og for de rigtig hærdige gamere er der nu en mulighed for at komme til at træne online. Det er Faaborg E-sport, der tilbyder den mulighed, og nu er jeg faktisk formanden for klubben, Thomas Greve, med på en linje. Og vi skal høre meget mere om det nye initiativ lige om lidt, men inden da kunne du måske starte med at fortælle, hvad er Faaborg E-sport? Altså, vi startede sådan set Faaborg E-sport, fordi at min dreng, han begyndte at game, og vi fandt ud af, at der ikke rigtig var nogen muligheder for at dyrke e-sport her i Faaborg. Og så lavede vi en undersøgelse på de sociale medier, og fandt ud af, at vi ikke var de eneste, der savnede en e-sportsforening. Så vi var hurtigt nogle stykker, som slog sammen, og så lavede vi der foreningen, simpelthen, for vi syntes, det var rart at give noget tilbage til lokalsamfundet. Samtidig med, at man kan sige, at vi lavede noget for min knægt, så han kunne få lov at dyrke sin passion. E-sport er jo i forvejen en digital sport, så jeg tænker, det ligger lige for at bruge de online muligheder, der er. Hvad er det, I tilbyder nu? Jamen med Faaborg E-sports online træning, der tilbyder vi en platform til sydfynske, som primært, hvor man kan mødes digitalt og aftale kampe. Man kan få nye venskaber. Man kan måske møde nogen, som man kan lave et hold sammen med. Det hele kører på sådan en teletekstkanal, der hedder Discord. Og det er nok noget, de fleste unge mennesker kender, fordi det er noget, man bruger rigtig meget. Og det smarte er, at man kan mødes her på tværs af kommunegrænser og være på hele tiden. Det vi gør, det er, at vi har købt tre CS, altså Counter-Strike-server, som man faktisk sådan frit kan benytte, når man er inde i vores fællesskab. De server vil jo så blive brugt en gang imellem, når vi har vores trænere på. Det vil så sige, at på bestemte tidspunkter, der vil jo så nogle af vores trænere til de forskellige spil, vi udbyder, være på den her teletekstkanal. Og så kan man få træning der, eller så kan man jo bare gå ind og mødes. Det er sådan set lidt det, vi håber på, at folk de vil mødes derinde. Og så spille de forskellige spil. Hvis der er et eller andet, man synes, der kunne være rigtig sjovt, Minecraft, CS, LOL, World of Warcraft, hvad de alle sammen hedder, så håber man lidt, at man går ind, og så kan man være med og finde nogen, man kan spille med. Hvis man hører eller ser det her og har fået blod på tanden, hvordan kan man så selv komme med og træne online? Ja, som udgangspunkt, så kan sådan set alle være med til træningen på vores Discord-server. Det kræver selvfølgelig, at man har udstyret til, at man kan komme på. Linket kan man jo få ved at hoppe ind på vores hjemmeside eller på vores Facebook-gruppe. Så kan man jo få linket, så man kan komme ind i fællesskabet. Og når man først er derinde, så er det jo bare at holde øje med, hvornår der er træning. Så kan man hoppe på der, eller man kan jo sådan finde nogen selv at spille med. Det eneste, vi bare gerne lige vil have, det er, at folk lige læser vores retningslinjer for brug af vores Discord. Fordi vi vil gerne have, at der er et ordentligt sprog, og at det etiske kodeks bliver overholdt. Men som udgangspunkt, så kan alle være med. Thomas, jeg håber, at rigtig mange vil gøre brug af den mulighed. Held og lykke med det nye initiativ, og held og lykke til dig og klubben. Og tak, fordi du tog dig tid til at være med her i programmet. Og du kan selv se mere om de nye online muligheder og Faaborg E-sport. Det er bare inde på hjemmesiden, der hedder faaborgesport.dk. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.